Heidi? Wiegel? Haben wir Heidi den Wiegel? Wiegel einen Kopfspendel? Ich sehe auch, dass sie den Dreck in einem Kopfspendel mit Så når lille og mellem i en lang periode i Danmark var meget præget af selvtilliden, så har vi igen fået meget varierende hundefars eller præsenteret. Og Heidi, hun er jo så rutineret, så hun ved, at selvom man ikke har færdigt gjort slalommen, så kan man ikke gå tilbage og træne på slalommen. Hvis man bliver diskvalificeret undervejs, så er der en kurse på vej ud af banen. Men stadigvæk, når man er med på banen, så er man ligesom godt trænet på nogle ting. Og man har lidt. Hun løber godt med den kopper. Ja, der var faktisk en anden kopper, der blev champion i dag. Jeg ved ikke, hvordan det gik til. Og det er altså hans far. Svinge hen. Vi kan ikke finde dig noget hjælp, det er lige bare Thank you.